Og det her, det er så ordene i det brev, som profeten Jeremias, han sendte fra Jerusalem. Altså, jeg ikke snart stopper med at tale, så tror jeg faktisk, at jeg dræber mig selv. Jeg er ikke sådan på joke mod. Jeg tror på alle for, at jeg dræber mig selv. Shhh, du må ikke snakke, når fader taler. Jeg tror, jeg tager en shotgun, så prøver han langt op i munden på mig selv, og siger bum moden. Henry, hvis du ikke er klar til at modtage Guds budskab, så kan du bare gå. Ja, naturligvis. Simon møder mig om bag ved skuret af bagefter. Hvorfor skulle jeg komme herud? Tog du, jeg havde glemt det, Simon? Glemt hvad? Tillykke med fødselsdagen. Tak. Du har godt nok brugt rigtig lang tid på indpakningen. Ja, så åben den da. Nå ja, okay. Tada! Har du taget stoffer med på skolen? Nej, bare roligt. Det er helt harmløst. Du bruger skolens regler. Det vil jeg så ikke være med til. Okay. Simon, jeg troede bare, det her kunne være sådan en sjov venting, vi prøvede sammen. Men nej. Du skal bare være sådan en regelrytter. Måske finder jeg nogle af mine andre venner at gøre det her sammen med. Okay, hvad er det egentlig for noget? Jeg har faktisk ingen idé. Jeg har lige drukket sådan noget slags stads før. Vi tager bare én tår, okay? Jeg har kopper med. Okay, men så også kun én tår. Ja, naturligvis. Er du klar? Født klar. Simon! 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 Hvad er det? Simon! Simon, hvor er vi? Jeg ved det ikke. Måske i helvede. Okay, vi kommer her til på en måde, Simon. Så må vi også kunne komme tilbage på en anden måde. Jeg googler lige noget hurtigt. Okay, det er ikke godt. Og hvorfor stoler jeg på dig? Nej. Simon, lad os gå konstruktivt til værks. Har du ikke stadig der ben, der virker? Jeg har ben, der virker. Så lad os bruge dem til at finde nogle mennesker. Vent så. Robert Downey Jr. var altså ikke sult i virkeligheden. Nej, han lavede bare blackface. Se tilbage i sådan midtmiddelerne. Der er mennesker, Simon! Vi er væk, Simon! Lad os gå! Yeah! Vi er kommet væk herfra! Kom bare frem, børn! Bare Ole, jeg har den her. Hej med jer! Hej her! Jeg kan se, I er ude og nyde en dejlig natur her omkring. Og jeg kunne høre, du læs op fra Johannes' åbenbaring. Det er faktisk min yndlings åbenbaring. Ja, det er også helt fint, men sådan, hvor er vi egentlig henne? Vi er naturligvis på Mors, min lille ven. Nå, men jeg kunne ellers tænke jer at sætte jer ned og høre lidt på Guds ord? Ja, det kunne vi da skide virkelig gerne have lyst til. Men nu er jeg så faret vild, og vi har været ude at gå i, jeg ved ikke hvor lang tid. Ja, det var ikke sådan, I måske kunne låne sådan noget rent tøj. Selvfølgelig, naturligvis. Så du synes slet ikke, han er lidt mærkelig? Nej, jeg kan ikke se, hvad du mener. Jeg synes bare, han er lidt ekscentrisk. Har du aldrig haft din skolepræst, der måske har krammet dig lidt for lang tid? Jo, men han er sådan lidt anderledes. Kan du slet ikke se, hvordan han smiler? Okay, så nu er det simpelthen ulovligt at smile til fremmede, eller hvad? Det er ikke det, jeg mener, men... Er I ikke tilfredse med værelset, drenge? Jamen, det er helt perfekt. Vi er så glade for det. Ja, det er helt fint. Men vi skal også kigge på nogle transport hjem, ikke? Naturligvis, men bare roligt. Vi har arrangeret noget transport til jer. Bare roligt. Men ja, men I ved godt, at tingene foregår lidt langsomt herude på morges, ikke? Men nok om det. Så har jeg en stolt tradition for min aftensandagter.
Og jeg tænkte, at det siden i mine nye gæster, at det, så vi tager pris på en lille invitation. Der vil naturligvis være saftevand. Det vil jeg meget gerne komme til. Jamen fantastisk. Jamen så vil jeg glæde mig til at se jer. Jamen altså, der er jo saftevand. Hver dag ser de samme nyheder som mig. Bliv ikke fyldt med rædsel. Krig, død og ødelæggelse. Det river vores samfund fra hinanden. Simon og Henry vil være så venlige at komme herop. Min herre, jeg vil takke dig for at sætte disse lam til vores flok. Simon, har du valgt den rette vej i livet? Måske. Det ved jeg ikke. Så når kan vi komme hjem? Du vil en dag se lyset. Hemmelig, mit barn. Føler du dig fortabt? Ja, mine forældre sendte mig da på efterskole for at rette mig ind, så der var du måske fat i noget, kan man sige. Jeg føler faktisk ikke rigtigt, at folk ser mig som andet end møgunge. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, der er nogen, der kan lide mig. De har bare ikke set lyset i dig, Henry. Mine brødre og søskende, ser I lyset i Henry? Ja! Elsker I Henry? Ja! Men han er ikke fri af synder. Mørket hænger over ham. Vi må rense det væk. Ønsker du at blive renset og frelst? Ja! Så sig det med mig. Jeg var fortabt, men nu er jeg fundet. Jeg var fortabt, men nu er jeg fundet. Jeg er en synder. Jeg er en synder. Frels mig, herre! Frels mig, herre! Og mørket er væk! Jesu Kristi, i den nat han blev forrådt, han tog brødet, takkede og brød, og gav det til sine disciple, og sagde, så tag det og spis det. Dette er mit legeme, som gives til jer. What the fuck? Vi skal væk herfra. Thank you.
Henry, vi skal væk herfra. De er kannibaler. Jeg så dem spise en uskyldig kvinde i går. De er sindssyge. Hun var ikke uskyldig, Simon. Guds veje er uansagelige. De er sindssyge, Henry. Nej, Simon. De har vist mig lys. Det har vi nemlig. Det er ikke slet på dig nu, hvis bare du tager Jesus Kristus som din frelser. Jeg slår mig ikke til jer, Henry. Vi skal hjem nu. Og da lammet brød det fjerde sejl, hørte jeg fjendens væsen ryste sig. Nej, Henry, lad være! Lad være, Henry! Nej, lad være! Nej, Henry, lad være! Nej, Henry, lad være! Lad være, Henry! Nej, lad være! Udstridet fulgte med. Nej, Henry!